Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. Jeg vil gerne vise jer nogle fif til, hvordan I kan pattern hacke nogle af jeres mønstre. Den skjorte, jeg har på, er en skjorte med en klassisk kravestand, og den har jeg lige udvidet med en lille bitte flæse. Mit udgangspunkt til denne her skjorte, det er fra denne her Fiber Mood, hvor jeg har lavet denne her klassiske stand, og så tilføre den flæse. Men det kan I på hvilket som helst skjortemønster. Det behøver ikke at være det her mønster. Det kan også være på en manchet, som jeg har her. Men lad os prøve at se, hvad jeg har gjort. Det jeg har klippet, er, at jeg har klippet min stande her. To styk. Og jeg har strøget fliseline på. Og har du brug for et fif til, hvordan man stryger fliseline på, så se vores YouTube-video om fliseline. Så har jeg markeret midt bag, både for oven og for neden. Og jeg har markeret midt for heroppe i toppen. Her skal jeg have min flæse til at gå til. Så har jeg klippet en flæse. Og flæsen klipper man cirka dobbelt så langt som det mål, den skal sidde på. Her er det Liberty-stof. Det flæser sig fint og fylder ikke ret meget, så der må godt være godt med ryng på. Så altså cirka dobbelt mål af det, kraven måler. Det vi skal starte med, det er rynkeflæsen. Den har jeg klippet 4 cm, 4,5 cm bred deromkring. Og jeg vil lige starte med at halvere flæsen, så jeg lægger den her vrang mod vrang. Og så gør jeg den lige lidt skarp i foldkanten. Her. Her bruger jeg min sømrulle, men det kunne også være op ved strygejernet, at man lige strøg flæsen flad her på halvvejen. Så er jeg klar til at sy rynketråd i min flæse. Og jeg har valgt en ligeud søm, og jeg sætter min stængelængde op på 4,5. Jeg har ikke noget hæft i start og slut, og jeg skal lige have fat i min undertråd, så jeg har en tråd at rykke i, når jeg skal rynke. Så jeg trækker lige min undertråd op her på god gammeldags manér. Sådan her. Så det er altså vigtigt, at der ikke er noget automatisk hæft og klip slået til. Jeg har en god Gütermann polyestertråd i, og så har jeg en mikrotex-nål i. Mikrotex-nåle er gode til de her Liberty-stoffer. Så skal jeg sy en rynketråd. Og for ligesom at få flæsen rundet ned ude i kanten af standen, så starter jeg faktisk heroppe i foldkanten, og så syr jeg rynketråden ned og kører hernede i kanten, cirka en halv centimeter fra den rå kant. Så jeg laver lige sådan en blød bue ned, og så kører jeg lige cirka en halv centimeter fra den rå kant. Det er vigtigt, at I har markeret halvvejen på flæsen. Den har jeg markeret med et hak her, så vi kan få fordelt rynkerne lige. Så kommer jeg hen til afslutningen af flæsen, og nu skal jeg så lige bue op og ud i spidsen heroppe ved foldkanten. Og husk ikke at bruge afklip og hæft. Træk lige en pæn portion tråd ud, så vi har noget at trække i. Det var den første rynketråd, og vi kører lige tilbage her. Og så syr jeg en rynketråd mere, hvor der er cirka en halv centimeter imellem de to rynketråde. Så har jeg nu syet to rynketråde, der ligger sådan lige med en lille halv centimeters mellemrum og burer ud. Det her er foldkanten. Så tager jeg fat i min undertråde. Og helst begge to på én gang. Jeg lige at fiske dem her. Sådan her. Og så trækker jeg samtidig i de to rynketråde. Sådan der. Så jeg får nogle fine, tætte rynker her. Og skubber nogenlunde hen til midten. Og så rynker jeg ind også fra den anden side. Endelig husk at rynke ind fra begge sider, så ikke vi får rynketrådene trukket hele vejen igennem.
Så tager jeg fat over i den anden side og rynker ind fra den anden side, tager fat i undertrådene. Hvis man har svært ved at finde rundt i, hvad der er overtråd og undertråd, så kan man eventuelt lave rynketråd med to forskellige farver tråd. De skal jo fjernes igen. Det er ikke noget, der bliver synligt på det færdige resultat. Så har jeg fået rynket flæsen og sådan nogenlunde fordelt rynkerne. Jeg har sådan lige målt løsligt op, at det passer her til kraven. Og så skal jeg have den sat fast her på min stand. Og jeg har det første mærke her, hvor flæsen skal starte. Og så har jeg et mærke her midt bag, og så over i den anden side. Så det er de tre fokuspunkter, jeg har. Og så lægger jeg flæsen ind. Så den starter helt herude ved mit hak. Der placerer jeg flæsen her. Og så har jeg mit midtbaghak. Og det skal jeg have her ved mit midtbaghak i standen. Og så skal flæsen slutte herover ved mit midtforhak her på standen. Sådan her. Her er rig mulighed for at sætte flere, enten clips eller nåle i, tværs her henover. Så skal vi have sat symaskinen ned på 2,5 mm stænglængde. Og nu vil jeg gerne have noget hæft slået til, så hvis man har den mulighed, så er det fint at på her igen. Så skal jeg sy flæsen på, og nu skal jeg sy midt imellem, for der har jeg min centimeter sømmerum midt imellem de to. Rynketråd. Og jeg syr nok cirka 0,75 inde. Så når jeg skal sy kraven sammen, så rammer jeg den centimeter. Og her har vi sådan en snip, og det er helt rigtigt, den skal vi klippe af bagefter. Det får vi lige for flæsen rundet af. Og så er det lige at tage bestik af, hvor mange rynker der skal være, og de ligger jævnt fordelt. Så det her drejer sig kun om at få flæsen sat fast på standen. Vi har kun ét standlag her. Så kommer jeg hen til midt bag hakket her. Så tager jeg lige fornemmelse her for rynkerne. Jeg skal lige have trukket lidt mere rynk ind her. Det er altid lige et nus at få dem til at falde på plads. Sådan der, og vi passer til med, vi har midt for hakket lige her, hvor flæsen skal slutte. Sådan her. Så er flæsen nu sygt på, og I kan se, hvordan den lige runder fint ned her, og det vil jo komme til at fortsætte med forkanten af standen. Og jeg tjekker lige, at mine rynker er pænt fordelt, og jeg ikke har fået noget sømmerum til at kigge op. Og når jeg er tilfreds med det, så kan jeg trække min rynketråd ud. Og den kommer fint ned her i den anden side også. Så træk igen i undertrådene for at få rynketrådene trukket ud.
så kan vi fint klippe vores lille snip her af flæsen af, så den flugter sømmerummet på standen. Sådan her. Så har vi flæsen placeret, og nu er jeg så klar til at skal sy de to standdele sammen. Og det skal jo foregå i den øverste bue her, så vi kører rundt her og ned her. Det her er halsåbningen, så her skal ikke syes. Og så ret mod ret på standene her. Og så skal jeg simpelthen nu ind og sy, og så være sikker på, at jeg dækker min påsyning af flæsen, så ikke stikningen kommer ud på ret siden. For at få en fin bue i sådan en stand her, så bruger jeg altid det, jeg lige lægger mit mønsterdel på her. Og så tegner jeg simpelthen buen op. Jeg har så svært ved at styre sådan en rund bue, når jeg første gang kommer nedefra, og anden gang kommer op fra over i den anden side. Så jeg tegner lige buen op efter min mønsterdel, så jeg har en streg at sy efter. Sådan der. Og så igen markerer jeg lige mit midt bag, og er sikker på, at de følges ad. Sådan der. Og så er vi klar til at sy de to stande sammen, og der putter flæsen sig jo altså herinde imellem. Og her syr jeg jo så med en centimeters sømmerum, og jeg hæfter, og jeg har 2,5 mm stænglængde. Her kan jeg så stille og roligt følge min streg. Kører jeg her hen over standen i tre lag. Jeg har den nederste stand, flæsen og den øverste stand. Og jeg skal være sikker på at dække den stikning, jeg har påsyet min flæse med. Så kommer jeg herover mod den anden side i standen. Og så har jeg igen min fine streg her og læne mig op af, så det er den, jeg følger rundt i buen her. God idé, hvis I har muligheden for at stoppe med nålen nede, når man drejer, så får man ikke buen brudt. Så har vi her en fin bue og standene syet sammen, og jeg har flæsen herinde i midten. Så vil jeg lige klippe sømmerummene ned herude i buen. Og så skal jeg lige en tur forbi strygejernet. Så fik jeg presset standen her, og den ligger rigtig fint rundt. Flæserne har fin tilslutning her til buen. Det vil sige, at når vi skal knap standen, jamen så får den et rigtig fint forløb herned til overgangen fra flæsen til standen. Skal du se et fif til, hvordan man så syr standen på, så kan du følge en af vores andre YouTube-videoer. Her er også lige et eksempel på en fin flæse. Her er den sat udvendigt på en krave. Teknikken er fuldstændig den samme. Så det er bare med at komme i gang med at pattern hacke dine mønstre og lave sjove detaljer. Rigtig god fornøjelse.